til 20.59 i torsdags. 20.59, det er godt mærke til det der. Jeg sidder der og synes, at jeg er pisse nærværende. Det skal jeg. Det er ikke helt nok. Okay. Så tænker jeg... Hvad gør jeg? Jeg må gøre et eller andet. Jeg elsker den jo. Jeg vil gerne vise, at jeg elsker den jo. Og så siger hun til mig, skat, prøv at høre her. Jeg behøver ikke nogen tale på lørdag, men det kunne da være meget rart. Okay, ja, okay. Så ved vi mere end godt. Så ikke længere. Fordi så skal jeg være en uge på sofa ind. Så nu kommer den ud af ingenting. Men det ved jeg godt. Og så sagde du sammen med mange, skal jeg huske. Så sagde du, men skal jeg hvad det stod og skrive noget. Bare lige så du husker det, ikke? Altså, hvis nu måtte mene et eller andet omkring mig, så skriv ned, så husker du det hele. Ej, aldrig sagt. Jo. Men jeg har ikke husket en skridt. Ingenting. Jeg er her. Og nu tager vi den frit for leveren. Jeg vil lige starte et andet sted, fordi jeg kunne godt fortælle dig, hvor jeg elsker dig. Og jeg kunne også godt fortælle dig, hvor stolt jeg er. Ej, nu så går det rundt. Ja, sorry. Det ved vi godt. Jeg keder det. Det ved det godt. Især det her, fordi det er den sværeste tale, jeg har holdt. Jeg har holdt mange taler. Gud ønsker, at jeg har holdt rigtig mange taler, men det her, det er ikke til den sværeste. Skål. Ja. Skål. Nej, jeg skal prøve. Ej, jeg kunne godt have holdt en lang halvanden time, hvor jeg bare har rustet. Men jeg tænkte, det vil jeg alligevel også have lidt i sidste ende. Så derfor vil jeg valgt at tage udgangspunkt et helt andet sted. Jeg tager udgangspunkt i Kim. Tror du, det er værd, det gør? Fordi jeg elsker hende her over alt på jorden. Det gør jeg ikke. Men hver anden søndag, når du vælger at tage min dejlige kone, hustru, kald hvad jeg vil efterhånden, ned til fodbold, det skal du først og fremmest så mange tak for. Det har vi snakket om i på tidlige morgentimer. Jo. Ja. Men jeg lover dig, at den tid, hvor du lige tager en afsted, de der par timer, der nu varer, det er en fornøjelse. Jeg er ked af det. Fordi hun snapper mig og ringer 50 gange. Det ved jeg, hun gør. Jeg ringer aldrig, for man kan ikke høre en skid. Nej, det er rigtigt. Okay. Snapper og sms'er. Men når du ser OB Randers, hvilket er utrolig vigtigt, sådan en søndag formiddag der, så er det en fornøjelse, at du lige tager brøren af den og siger, så du kommer lige med mig. Og så lader du lige Morten være hjemme og se fodbold. De to mænd, vi kan godt forstå. Så det skal du også stort tak for. Velkommen. OB Randers er ekstremt vigtigt. Skat. Det jeg prøver at sige, det er jo, at jeg er fodboldnørd, skyder alle grænser. Helt heldigvis. Og det ved, tror jeg faktisk, at det er godt ved. Og alligevel, så har du bare en tendens til at bare sige, men sådan er min mand. Og det lever jeg med, og det holder jeg ud. Og du lytter, så godt du nu kan. Jeg ved godt, der går 5 minutter, så er du på snappen eller et eller andet. Men, det er pisse spændende. Jamen det er nemlig pisse spændende, skal jeg sige det. Især når vi har tabt, så er det ikke så spændende. Men det skal du vide, det er jeg der er evigt talent for. For det viser, at jeg har fundet den rigtige. Og man kan sige, at jeg har fundet hjem. Nu har jeg lovet mig selv ikke at tude, men det er jeg nødt til. Jeg ved godt, det er pisse hårdt. Og jeg ved godt, det godt kan trække lidt langt over, men jeg er nødt til lige at... Det er jo okay. Skal vi skåle? Nej, det skal vi ikke. Jeg har styr på tårlen indtil videre. Okay. Det er jo sådan, at... Der synes hun kom ind i min lille familie. Der er min fælling og min bonus. Du havde svært i starten. Du havde rigtig svært i starten. Og det kan jeg godt forstå. Altså når man kommer fra den verden, du kom fra, og så til min verden, hvor der lige pludselig var barn involveret. Det er meget at tage. Men du har gjort det vanvittigt godt. Kør godt, det er skole. Skål. Skål. Det bliver halvfuld, men det er der ikke langt. Det tager bare fint. Nej. Men det har du gjort pisse godt. Og det har du virkelig gjort godt. Jeg er meget stolt, og der er også selv på lager, hvor du tænker, at nu kunne jeg godt tænke trænge noget ro. Og det er det der med Kim engang, men man kan lige komme væk og få en booster, ikke? Men det har du gjort fantastisk. Jeg kunne også godt rose dig ekstremt meget for al den hjælp, du har gjort mig.
vælge studie. Jeg er ikke den nemmeste at være sammen på det punkt. Jeg har det med at tvivle lidt på tingene. Men der har du været god til lige at sprække til mig og se at komme i gang. Så svært er heller ikke. Og jeg har også fået karakter derefter. Ja, okay. Først, jeg har også gjort mig umage, men det er jo også fordi, du har givet mig det spark, som jeg har brug for. Så tusind tak for det. Du har også tvivlet meget for det selskab. Det gør du ud over dit studie. Men også, kan det nu lide mig, når vil du synes om det, og kan det sammen, og går det hele og sådan noget. Men prøv at se. Du er midtpunktet, og det er jo fordi, det er min 30-års fødselsdag, at folk vil dig gerne. Folk elsker dig. Det er derfor, de er her. Det er godt. Så du skal ikke være så bekommet. Du er et lyspunkt. Du er i hvert fald mit lyspunkt. Så var de andre så ud der, hvad de synes. Men jeg synes, du er mit lyspunkt. Du er lyspunktet i mit liv. Ja, nu kommer jeg så ind på det der med, at jeg var stolt af hende. Det er jeg ked af, men det er noget, så. Jeg er stolt af dig. Jeg er pisse stolt af dig. Jeg er stolt af, hvad det er, mand. Jeg er stolt af, at du er min bonus mand til min søn. Og jeg er glad for, at jeg har valgt dig. Til trods for, at vi har haft det tungt. Guden skal vide, at vi har haft det tungt. Her den anden dag, der sagde hun til mig, at mor var til at være sammen. Så sagde jeg, at det ikke plus minus. Jeg ved ikke, skidt om hvad det er. Plus minus 2,5 år eller sådan noget. Så siger hun til mig, kæft, det føles meget længere. Men jeg ved ikke, om hun mente. Fordi isoleret set kunne det godt være, okay, det var lang tid rundt. Nu var det ganske ude, ikke? Men jeg ved, hvad hun mente. Det var jo netop, fordi vi har været så meget igennem, som vi har. Og vi har bygget hinanden op, siden sten for sten. Og det er jeg ekstremt stolt af. Fordi prøv at se, hvor vi er i dag. Vi er begge to i gang med det, vi gerne vil. Og vi er blandt venner og familie, som jeg ikke har troet, at nogensinde skulle ske. I mit liv, fordi jeg har haft det liv, jeg nogle gange har haft. Så nu her sidder jeg og er helt borgerlig, og sidder her og drikker god rødvin og får fantastisk mad og nyder med venner og familie. Og det er jo fantastisk. Altså, det er jo alt det, vi begge to har drømt om. Sted, nu er vi her. Så tror jeg bare, at vi skal embrace it. Vær glad for det, og vær stolt af, at vi er her, hvor jeg er. Og så bare nyde det, i stedet for at tænke, hvad nu hvis det sker i landet, hvad nu hvis i morgen, og sådan noget. Det har vi en tendens til, vi mennesker, vi har en tendens til at sige, hvad nu hvis i morgen ikke bliver god? Nu har det været god dag, men hvad så i morgen? Hvad sker der så i morgen? Kan det være, at det bliver gråvejr? Kan det være, at det her jeg har gjort alt, det har jeg gjort i 10 år? Men skal vi ikke bare nyde hinanden, og så bare være i hinandens selskab? Og så bare være stolt af dem her, fordi jeg er pisse stolt af dig. Tillykke!